Næste mand. Af med skjorten. Og undskyld, men er det deres mening, at jeg skal tage hele skjorten af? Jeg siger af med skjorten. Og undskyld, mit navn er Hansen. Jeg er barbersvend permanent. Hørte han ikke, hvad jeg sagde? Af med skjorten. Hvad for en han? Kan han så få smidt den skjorte, så vi kan få se på Kalorius? Vil de virkelig forlange, at jeg skal stå fuldstændig blottet i alle disse menneskers påhør? Jeg, Hansen, permanent barbersvend. Hvis han ikke får smidt den las af en skjorte i løbet af 0,0, skal jeg den onde brodere med ondulere alle hans ribben så permanent, så folk tror, han er stumtjener? Nej, det måtte ikke. Nej, så vil jeg hellere smide skjorten for fædrelandet. Op på målet med ham. Skal jeg op på den der? Op med ham, og lad det gå lidt villigt. Nej, hvad var det for en klods, jeg fik i hovedet? Kan så stå stille, han? Hansen, permanent barbersvend. Luk munden op, og lad os se de små biser. Det er pæne tænder, hva'? Ja, de har heller ikke været bidige. De er fra Hornung og Møller. Jeg lægger min kold vand hver aften, inden jeg går i seng. Det må være en modbydelig smag at have i munden, hva'? Fejler han ellers noget? Hvad for han? Har det været dårligt for pokker? Ja, helt god har jeg aldrig været. Har det været syg, mand? Nej, jeg har aldrig været syg, mand. Idiot. Jeg spørger, om de har været syg, mand. Nå, undskyld, om jeg har været syg. Ja, jeg var lidt forkølet i pinsen. Har han været dårlig senere? Nej, senere har han ikke været dårlig. Men han havde det kihoste som mindre. Hvordan er det med deres lunger? Lungerne, det ved jeg ikke. Jeg har aldrig set dem. Hvordan er det med maven? Åh, det er jeg ikke så godt håbet. Der var sådan en rumleri i den i morges. Hoster de? Nej, det tør jeg ikke. Kan de ellers tåle at spise alting? Ja, tak. Hun tager en hummer. Det ligger ikke så godt. Nå, så skal jeg nok sørge for, at de ikke får hummer. Jamen, jeg kan slet ikke tåle at være soldat. Jeg er alt for nervøs. Og det er da vel ikke deres mening at tage mig, Hansen, permanent barbersvend. Han er god til artillerist. Færdig med ham. Artillerist? Nej, det kan jeg ikke. Nej, jeg gør det ikke. Nej, så må jeg tale med generalen. Jeg kan ikke tåle alt det knalleri. Stille. Han kommer ind som kystartillerist. Og skal ligge ude på forterne? Hvad siger de? Skal jeg ligge på en fortvogn? Jamen, jeg gør det ikke. Og se, om de er overliggende tæer? Men nu er de virkelig undskyldet. Men jeg skal ikke forberede på at vise mine tæer frem om fredagen. Jeg tager fodbad om lørdagen. Frem med grisetæerne? Nej, nu kan det være nok. Nej, så vil jeg hellere være husar. Hvorfor vil han være husar? Jo, så kan jeg da få lov til at køre på cykel, hvis de ikke har nogen hest. Nå. Træk så et nummer, og lad os så se at blive færdige. Hvad siger de? Skal jeg trække et nummer? Jeg trækker så dårligt. Må vi så se nummeret? Ja, 9001. 9001. Tak. Arbejdssoldat ved artilleriet. Farvel, næste mand. Arbejdssoldat, og det byder de mig, Hansen, permanent barbersvend. Nå, vær måske hellere blive faget. Ja, jeg rager mig aldrig ind i noget andet. Nå, men så tag bare kniven med. Så kan han komme til at skrælle kartofler i marketenteriet. Og det byder man mig. Hansen, permanent. Permanent idiot. Ud med ham. Næste mand. Skjorten af.